2016. Han har vundet 8 danske mesterskaber i mix sammen med Charlotte Sørensen. Det er jo heller ikke så svært, hvis man er makker med Charlotte Sørensen. Så har han vundet 231 turneringer. Totalt. Det er så med hans forsat og alt det andet. Det er det hele. Ja, det kan godt være, at Johnny Gyllner, han betyder lidt, men han siger selv, at han har vundet 231 turneringer. Og han er Danmarks bedste skummer og spiller igen, siger. Der er ikke andet at sige til det. Tag godt imod toplegenden, det er Thomas THM Vanggaard her. Giv ham en kæmpe hånd, mine damer og herrer. Danmarks bedste skummer og spiller igen, siger det. In the house. Og vi kan kun et legende at gøre her. Ja, så er vi på igen, og det er jo så spørgsmålet, ja, og Morten er ved at dampe af. han er i hvert fald klar. Men jeg vil i hvert fald sige, at vi har to spillere her, ham, Thomas Manggaard. Det er jo efter de flestes mening, Danmarks bedste skummer og spiller gennem tiderne. Og det er i suveræn stil ham, der har vundet flest store pengeturneringer gennem tiderne. Yes. Og da Isak er jo top 3 på den liste, vil jeg i hvert fald sige, er flest vundne pengeturneringer gennem tiderne. Så det er to rigtig, rigtig, rigtig store legender, vi har fat i her. Og Isak vinder udlægget. Men vi var ved at snakke om før, at de har jo forskellige optag til kampen. Thomas har haft muligheden for i hvert fald at se, hvordan bordet går, ja. Hvordan det stejler op, hvordan tingene fungerer, ja. Hvilket er nærmest er livsvigtigt på den her... Ja, jeg havde gjort det på nok det samme måde, som Thomas kommer et døgn før og ser alle de kampe, der bliver spillet på det bord. Fordi det kan godt være, at du ikke får det samme ud af det, som når du selv støder, men du får måske en vis procentdel ud af det, når du sidder lige ved siden af bordet og ser, når den trækker lidt til den, eller trækker lidt til den. Så nu vil jeg faktisk sige, at jeg er meget imponeret, hvor lige bordet er. Men også, hvor meget det skrider i banderne, det er jo meget relevant i forhold til, at det han ligner ikke umiddelbart bord. En, der er hæmmet af det, Isak her. Den er helt suveræn, den her sværbold rammer blej. Ja, ja, perfekt. Den er helt perfekt. Men når det er sagt, så har Isak i hvert fald ikke haft muligheden for at se, at bordet ikke er på samme måde, som det var på Frederiksberg for sidste år. Og det finder han selvfølgelig hurtigt ud af, når han støtter på gangen. Men, men lad os nu se. Nu så jeg ikke ret meget af det på Frederiksberg sidste år. Men det var jo samtlige spillere spillede langt, langt under niveau og havde så store vanskeligheder ved at styre bordet, så det var... Det var ikke rigtig skummeren, og det er rigtig godt. Det er jeg ked af at sige. Og prøv at se, med tidspres, der rammer han den så godt. Altså, der var noget Thomas er jo en af dem, der mener, at 40 sekunders reglen, den burde ikke være der. Det forcerer spillet, og i sådan en stævn her, der synes jeg, det er okay, fordi... Eller så aner vi simpelthen ikke, hvornår næste kamp er, eller hvornår det fungerer. Der vil jeg vil jo faktisk sige, at jeg har været lidt... jeg har været modstander af at bruge ur i turneringer generelt. Men når det er under de forhold, som der er her... Så er man nødt til det. Jeg ved ikke, om du er nødt til det. Jeg synes, det er fint at gøre det. Men du kan ikke komme i en situation, der vil jeg altså bruge Thomas' eget udtryk, når han, hvis han virkelig har sagt, at han synes, det er skidt med ur på i sådan en finalstævne her, så vil jeg bruge hans egen udtryk og sige, så er han en indbrændt pandekage. Nå, men jeg tror ikke, han siger, det er problemet. Det er bare, at vi har talt om det generelt. Nå, okay, ja. Ja. Fordi men folk mente, at der skulle implementeres i 40 sekunder i samtlige skummerturneringer og et eller andet, ikke? Han plejer altså ikke at have problemer med at være hurtig om at finde ud af, hvad han skal spille. Så der vil jeg ikke tage hans mening i hvert fald der.
Nu må vi se, om Isak spiller den skæve langbal. Jamen, det er svært. Det, du kan næsten ikke fornemme på det her bord. Det har vi set, at det er voldsomt vanskeligt. Og så har Thomas muligheden for at komme i gang. De stejler altså, ret, ja. Ret makabert op. Det billede deroppe til venstre. Det er det, jeg ser på herovre, som seerne ser, ikke? Yes. Og tak for det. Fordi det var der, hvor du kunne se bedre, om langbanden kan passere. Og det kan den jo helt klart. For en rødt med? Nej. Det er vigtigt, at rød ikke går så langt ned, så den ligger til god tværvand, ikke? Han fører med 10 mange år, 18 år. I Isaks sav. Det er værd at bemærke. Man må jo ikke glemme... Altså, Isak har jo en eller anden enæthed, og det er en kæmpe kompliment, kan man sige. Han er der, lige meget hvad. Han kan lave en fejl i ny og næ. Og prøv at se tempoet, det er rigtig, det der, rigtig flot. Det er det fantastisk spillet. Men han er der, Isak. Det er han. Og det er svært at slippe af med ham. Man kan se, sidste år lukker Peter Lassen potten. Isak er ude. Lige pludselig vælter Peter Lassen en pind med, var det hånden eller køen eller et eller andet. Og så Isak med i finalstævnen. Og vinder hele baduljen. Og vinder det hele, ikke? Jeg havde, han er 2-0 bagud til Thomas Manggaard i semifinalen og vinder 3-2. Præcis. Han er meget svær at slippe af med. Nu ser jeg, den forbandet tværbald kan sidde godt. Den sidder rigtig godt. Helt suveræn. Bare... Nej. Det... Han er uheldig, den kun giver 6. Det er røveri, det der. Det var sådan fantastisk en, spillet. Og han slipper rigtig, rigtig skidt fra at blive. Er det, må man sige. For der ligger altså en god kvart, ikke? Og den ligger faktisk på den vinkel, der gør, at han kan presse den røde ned mod bundbanden. Ja, i hvert fald ind mod... Og det var det der karakteristiske... Hurtig aftræk, hook, ja. Yes. Og jeg tænker altså, at det er nervøsitetsstød... Nej, det er bare den måde, han er. Han er der er noget lucky-luck hurtigt. Hurtigt aftræk i det. Det kommer altså nogle gange, hvor han er presset. Nej, det kan godt være, det er presset. Ja, det har jeg ikke rigtig set, men han er... Han er ikke manden, der tænker specielt meget over tingene. Jeg kan ikke huske, om det var til Tourney of Champions, eller det var i hvert fald til en stor singleturnering, hvor han står og mangler 12, og står og kigger på den længe, og da han ligger an, så stod han med det samme, han ligger an, yes. Og laver de 12. Jamen, han er iskold. Det var et legendarisk stod. Ser vi her, den er bred ud, den er stor. Det er det der med klæde der, man lige skal vende sig til. Den skrider måske en lille smule. Og det er ikke altid, man har særlig lang tid til at vende sig til det, når først man er i gang med spillet. Men han fører stadig med 8. Og til Isaks forsvar også i sidste sæson, der var han jo massivt presset i den sidste kval. Han skulle nå minimum semifinale, plus at det skulle flasse og alt muligt. Ja. Og som du selv siger, så ender det med, at han bliver spillet. Ikke ud af brættet, men han ender med faktisk at tage til Peter Lassen, som så på en eller anden mærkværdig måde laver touché ved at vælte en kegle med køen, efter han har slukket potten, og Isak er ude. Og så går Isak ind og når sin... han når faktisk finalen, eller vinder, det kan jeg ikke engang huske, og vinder så turneringen. Altså helt... Der kæmpe mirakel. Der går det blege røde, eller hvad han spiller på. Han spiller i hvert fald på at få 4. Og ligge de... Men den her gang til Isaks forsvar har der jo slet ikke været nogen problemer. Han er han vandt en af runderne og helt suveræn videre. Og det er jo dejligt spillet rødt. Og for der svingpind, det er der ikke, men og Isak fra at være bagud med 10 stykker er nu pludselig foran med 6 undskyld. Ja. Thomas har kikset et par stykker her. Kan han få den tværbold ind første gang, og så rød ned i bundbanden? Nå, der ligger en langbald. Trille langbald, tror jeg. Ja. Det ligner ikke en trille. Det gør det godt nok ikke. Oj! Lad du lige mærke til den røde, der var næsten helt noget krølle i hullet. Ja, men det havde han styr på. Han spillede det der... han er god til at vurdere, hvor hårdt kan jeg spille den, uden den går i. Der er han altså lidt bedre, end jeg er til det der. Det er han også bedre end mig til det der, i hvert fald det kan jeg se, fordi det er en af dem, jeg ikke bryder mig om. Det der, jeg bryder mig ikke om at spille det der i toppen, når den røde ligger så langt væk fra bundbanden. Jeg kan godt lide de der topsved, hvor den ligesom bliver noget helt andet. Jeg skal det sådan, hvor jeg er lidt mere end 100% sikker på, at den ikke kommer i karambolage. Og hvad med rød der? Den skal ikke noget. På. Han får linje, tror jeg endda. Ja. Ser lige her. Slipper rigtig fornuftigt for den der. Ja.
Mangård kan jo ikke engang. Kan han få kvarten på nyt klæde, kvart og rødt? Om ikke han kan forsøge kvarten og få rødt. Så er der den der franske kvart, du snakker om. Ja, men det er svær, det, der, det, det, det der så vi, der Anders spillede den, ikke også? Den blev en halv mil. Jeg tror, han går efter den, du siger, så ser man, at man kan presse den ud kvarten. Få fat i forpinden. Nej, han spiller den franske. Men prøv at se, hvor den stejler op. Han får kun det yderpinden, men okay, han får den. Ja, det er fint. Ja. Han får udlignet. Han, han slipper en lille smule fra op. Det gør han faktisk. Og orden er op og kører derinde, kan vi høre. Det er så alt, som det plejer at være. Yes. Skal han passe på en røde nu? Ui, det er godt lavet det der. Prøv lige at se de to hvide. Prøv lige at se nu. Spiller han på det? Ja, det ved jeg ikke. Hvis han gør det, så er det helt genialt. Jeg ved ikke, om vi kan se dem. Ja, det, så er det så for det første. For det første, så er vi i tvivl, om han spiller på det. For det andet, så ved vi ikke. Får man en ærlig svar, hvis man spørger ham? Jeg tvivler. Og alle omstændigheder, så er det helt genialt i hvert fald. 10 ja. Og en sort. Og, og Thomas vil spille på 4 på den der. Nu kommer sportsmodellen her. Hvis ikke der går lidt panik i den. Ej, den sidder helt suveræn. Prøv lige at se nu. Han spiller sgu på sportsmodellen. Det er lidt overraskende. Ej, nej, nej, nej. Jeg ved ikke, hvad der sker. Nu er der et eller andet med ja, men han ligger her, op til 10 igen. Han ligger op til 10 igen. Jamen, nu er der altså sket et eller andet her i... Han er iskold. Vi er tilbage nu her. Den lå også lige, til 10. Jeg gik lige i panik i kommentatorboksen. Nu er der altså verdensklasse stået her i, på bordet. Ja. Tør han nok den der frisk? Nej, det gør nej, han ikke. Nej, nej, nej. Han spiller dobbelt spids, går ud fra. Kan han godt se den? Det kan han. Vi ser den. Ja, ja. Spørgsmålet, om han tager spids eller kvart. Han tager dobbelt spids. Giver kun 4, du? Nej, den giver 6. Og du skal ja, bare ikke komme op til sværbejde. Ja, men problemet er jo oplægget. Den er alt for hård. Den skal ligge ned i hjørnet. Vi kan se her, han kan lige få kysset den blege. Men vi skal også lige vide. Hvis I ser, laver 8 på den der, ligger han hvide. Nej, han forsøger at spille kys med bleget. Han stod. Jeg skal ikke kigge nej, væk, nej, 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 når Isak skal stå. Jeg skal ikke kigge væk, når Isak skal stå. Det går så stærkt. Der kommer problemet. Det var det, jeg faktisk ville sige til dig, da jeg kiggede væk. Nu får Isak en sort. Amen. Formentlig. Det der, det... Med mindre Thomas fucker fuldstændig op, så kommer der minimum 6 score en sort på den der. Og så har vi balladen, ikke? Han skal bare undgå at ramme kassehul eller et eller andet nu her med den hvide. Stille og rulle. Den lå perfekt til det. Det er meget, meget. Og så når pindebrems. Og så, ja, jamen, den er der fint, ingen problemer fint, i den der. Fint. Så har vi balladen. Fordi når du giver mange går den der. Jamen, vi har Isak forsøger at spille hård tværbald og få snitblejet, ja. Ikke? Og så kikser han det blejet, så får han da kun 2. Ja. Så er spørgsmålet her, hvad han... om han tager spille en hård fembande, eller han er ude i noget kvart. Men... Hvad skal man gøre? Er det lige før, man skal spille den anden vej ned og bare ramme og lægge linje? Jamen, jeg tror, han spiller kvarten. Den ser kort ud. Den ser rigtig kort ud. Ja, og hvad man rødet over? Lidt hook. Han hooker ligesom... Han slipper fra den, du. I forhold til, at Mangård mangler 8. Kan han se den tværbær? Det ser ikke umiddelbart ud, som om man kan se den. Nej. Så er det så spørgsmålet. Så ligger der sådan en, som Peter Effe lige havde før. Enkeltspids med rødt. For de helt friske. Ja, det spiller han ikke på. Det kan jeg godt garantere dig for. Det der spørgsmål, det er, spiller han tværbald og træbande rødt? Han tager nok sin extension her. Jeg tror ikke. Jeg tror, han går og kigger på den, som du siger. Kan han lige få fat i den til skrive tværbald og rødt? Men ellers, jeg tror ikke, han kan. Min anden plan, det ville være at spille en spids. Hvis ikke der kommer 4 pinde, skal han sørge for ikke at lægge langbald på bal 3. Det vil sige, at han skal holde rød lidt over i siden. Så kommer problemet, så kan han lægge langbald på den, han spiller spids på. Og vi ser lige vinklen her, den er altså vanskelig at få den røde over mod venstre. Hul. Lige meget, hvad han så, nu kommer, spiller, så nu kommer der komme et godt oplæg. Ikke? Det kan også være rødt ned for langbanden, hvis ikke han kan få den. Det gør, det bliver den nemlig. Ej, han satte sig hele butikken og kikser. Ej. Puha. Isak heldig her, fordi han brænder altså fordi den der tværbal. Hvad sker der her? Altså, det er jo sjovt, det her, ikke også? Fordi at Isak og Mangård trækker hinanden så tit i de kub-single-turneringer. Og
de, mange af gangene, der har det altså været Isak, der er gået sejrigt ud af det der. Ja. Og jeg tænker også, mærker det Thomas psykisk, eller hvad sker der? Fordi, hvad er hans plan med den der? Jeg ved ikke, om han vil spille på hvilken side af hullet, han kan få den røde. Isak mangler altså 8. Det kan godt være mange point i en pressesituation. Yes. Skal man ikke bare spille spidsen på den anden? Ja, det havde jeg nok også gjort. Et eller andet, hvor du er helt sikker på, at du ikke får at gå op, ikke? Nu skal den give strive fra den rigtige side. Så er den hård nok? Er den hård nok? Nu ser vi sådan en... Nu ser Isak hurtigt ned igen og... eksekverer måske. Tænker lidt mere over den her gang. Jeg tænker bare, grund til at snakke om det, at Thomas laver på det sidste stød, det er jo fordi... Nu er han jo faktisk min lærermester. Og det, han lærer mig allermest af, det er... Lad være med selv at lave fejlene. Lad modstanderen lave fejlene. Og det er det, han har vundet så mange turneringer på. Men han ved også godt, at han spiller mod Isak. Han føler måske også, ja, at han næsten jamen, skal det er det, jeg vil frem til, ikke også? Der er lidt pres på ham, fordi han ved, at han har tabt mange potter til Isak, når de har trukket hinanden. Så nu er der auto. Thomas Manggaard her. Med 8 dejlige. Vi har Michael Mikkelsen stående her i boksen. Han er meget nysgerrig han for... Jeg har ikke set ham med så stort et smil siden... Michael, han skal jo med... hvem skal Michael med? Alex Sjørup, måske? Alex Sjørup. Og han har sine egne problemer. Det er ikke noget med Isak og mig. Oj, hvad nu der? Stor fejl her for Isak. Kæmpe, kæmpe fejl. Vil gerne holde den røde bag pindene, selvfølgelig. Men han, det var han er undervurderet klæde. Altså klæde skrider en lille smule på modskævet. Og så åbner den sig altså. Altså, nå, 22-0 nu er det altså... Der er vi derude, hvor vi er nede i stuebekøben, der snakker vi om bikse med. Når man... hvis man slår ham? Hvis ikke man når det 20 eller et eller andet... Nå, på den måde. Så skal man give bikse med. Thomas er rutineret for den, nok tempo? Vi kigger altså, lige. Ja. Ja. Det vil jeg sige, den gør. Den ligger ikke til spids. Godt blive lidt frisk, den her, tror jeg. Ja. Og Orden er helt op at køre. Åben tværbald, det når Orden ikke at se. Ja. Men, nej, og det går Orden heller ikke så meget op i. Men, Manggaard er godt tilfreds efter det sted, vil jeg påstå. Og han skal have en forpind, og så skal han lægge noget dårligt op. Det er der muligheder for. Og det er lige nøjagtigt, det han gør. Forhånd det kyste plejer også, det gør den så ikke, men han er godt tilfreds, tror jeg. Nu ser jeg lige her. Han er meget tilfreds. Han er meget tilfreds. Forpind og sort, det var plan A på det sted der. Skal Isak i gang med sådan nogle slangehug igen nu? Ja, her, skal han skal lave flere af dem i hvert fald, ikke? Nu skal der komme en der blejt og op i pindene med det hele. Det er godt styret. Øj, hvor er det godt lavet. Rigtig det der. Godt spillet. Fantastisk spillet af Isak. Slipper igen dårligt fra den, men altså... Ja, men altså, det er jo men sådan, det kan han jo ikke gardere sig imod. Nej, fordi mange går ind og styrer, men så han bliver bare nødt til at trylle på de baller, han nu får, ikke? Altså, indtil han måske på et tidspunkt kan vende styringen. Hvis ikke den giver bleg, så er der altså dårligt spillet. Ja, ja. Og det jeg er ked af at sige det. Ja. Men, og især fordi den kommer frem til langballen, gør den ikke det? Jo. Altså, der er helt åbent om, at det er en katastrofe. Så skal han spille den blødere, hvis ikke han er... Jeg ved godt, det er en hård udmelding, men altså... Ja, han har altså lige ført 26-0, eller hvor meget det var. Det er meget fair. Vi har høje forventninger til se Thomas Manggaard. 10 igen. Han har altså lavet 12, 10, 10. Ja, og ja. Nu er han altså tilbage på og den. Han får det. Den der hulkant er vigtig. Nu ligger den ikke til blejt. Og Manggaard får det sværere ved at... Det er den tredje tværbald, Manggaard. Han får et træk nu til styringsstød. Ja. Han har godt nok ret, lagt den sort den ene gang. Han er stadigvæk foran, Thomas. Han skal ind på Joe, og så skal den op i banden. Og han får kun to pinde. Spørgsmålet er, om han kan få tvunget den der underhånden ud. Kan han det? Ja, ja. Så forstår jeg ikke helt. Jeg siger, at der ligger underhånden og rød. Vi kigger på den her. Jeg er også forundret over, at han ikke spiller den hårdere. Men prøv at se, Isak, nu rammer han altså godt. Ja, ja. Men Thomas skulle have spillet den tværbald hårdere, så der ikke lå så nemt rødt på den underhånden. Han har lavet 42 point i 4 stød, Isak. Ja.
Han får kun de to pinde. Ja, det gør han altså. Og hvad nu? Og nu ligger der så en dejlig sommerfrisk højspids og rødt. Den ser ufarlig ud herfra, hvor jeg sidder i hvert fald, så jeg tror, du har ret. Lige pludselig er han kun foran med 6. Hvis der er 12 på den, så er det vi så fører Isak med 6, ikke? Han vælger han har i hvert fald, han spiller med 10,5 i snit. Den mere sikre. Ah, kyssebleg det bagved. Ja, problemet er bare, at det bleg skal sidde helt præcist, ja, for at få succes på det sted. Og der vil jeg så sige, at han skal jo bare ramme højspidsen, når han tager rødt med, for at få noget bedre ud af det. Ikke? Han er heller ikke tilfreds, sætter sig ned. Og ej, der mener jeg, at det var en lille fejl. Det der. Yes. Nu skal Thomas have den, vi snakker om. Yes. Stille ro. Han har ikke stået for hårdt, vel? Tværbald og 3 bander ind bag pindene. Og nu rammer han. Den kunne faktisk godt have givet 4 pinde. Ja, det kunne den altså godt, men den røde er rigtig god. Ja, og det er den der, vi snakker om, som vi snakker om tidligere også. At det er bare vigtigt at ramme tempoet på den der. Spørgsmålet om den røde kommer ind, så han ikke, og man kan få fat i den nede i nakken der. Det tror jeg altså ikke, han kan. Han kigger på den. Så er det spørgsmålet, om han skal bruge det swerve eller ej. Han kigger selvfølgelig altså, efter, man ikke, kan fat. Jeg vil jo ikke være bange for at spille den, hvis den skal, bare skal have en lille smule swerve. Jamen, det tror jeg ikke engang, den skal. Han prøver at se der, han støder ned. Ah, okay, han får ikke fat i den. Nej. Han får alligevel 4-6 point på den der. Han får 4, ser det ud til. Giver den krydset? Det ser sådan ud. Men han får 6. 6. Thomas fører stadig med 2, og det skal han selv huske på. Han har været lidt modvind her. Men der er det, man som spiller skal stå og kigge op på tavlen og sige, vi har 2 point, og han stod foran. Men altså, han har en rimelig nem tværvalg her med den hvide med pindene. Den skal give 6-8 stykker. Ja, den skal give blejt. Nej! Og hvad med rød? Så er det så spørgsmålet, kommer den helt ned til tværvalgen, eller hvad? Vi er enige om, han spiller efter blejt, ikke? Vi er enige om, han spiller efter blejt. Den kom ikke helt ned til tværvalgen. Så havde katastrofen været fuldendt. Styret indenomskvart med total sort og blejt og 10 gode. Det kommer nu. Ja, ja. Det, ja, men den skal sidde på de 2 store pinde for at give blejt, skal den, ikke? Styre, kvart. Den, eller hvad? Den sidder præcis, som jeg siger. Ja, og han kan ikke få... Ej, den giver han får i hvert fald ikke blejt på den her. 60-60, ja. Og der bagud 26-0. Men nu er det så igen, han skal bevare roen, for 10 point er meget. Mm. Især i sådan en turnering her. Thomas, han skal i hvert fald lave 4 nu, uden risiko for skæve. Og den er svær at lave mere end 4 på. Han skal finde ud af... Altså... Har han ikke brugt sin extension? Nej, det havde han ikke. Det var der ligger jo noget... Sådan, ligesom sådan de der femkejle for spidserne der. Der ligger en... Lige midt i til rødt på en nakkelangbær. Ja, ja. Men det er den næste måde, jeg kan se. Jamen, det sker der ikke så meget ved, hvis han spiller en stille og rolig. Nå, stille og rolig. Jeg tror du var ude i en eller anden... Jeg tænker, han triller en nakkelangbær. Nu er han altså ved at være presset på tiden, så... Nej, han har taget extension. Ja, ja. Men den grønne bjælke, den kører. Nu kommer den der. Jeg snakker om spidsen der. Lidt femkejle. Er du sikker? Femkejle model. Yes. Jeg tænker, nakkelangbær. Ja, det er godt, hvad han gør det. Er det den røde? Jeg er bange for. Ej! Nå, jo, han heldig! Det var, som jeg sagde, han tager de 4 sikre. Nå ja, okay. Ej, hvor er han heldig der. Ja, han er så knap så heldig med oplægget. Han valgte at prøve at slukke. Det gjorde han nok. Han tog det der mellemtempo. Jeg ville ikke have spillet den så hårdt. Men jeg har ikke tur at spille rødt den vej, men altså, det er nok bare mig. Og hvor mange pinden er der? Der er pindene. Er der det røde? Og han slukker. 2-0. Det er fantastisk spillet af Isak. Han er iskold, Isak. Han har det altså kørt 4-10 og en topper. Var det 24-0, han var 26-0. 26-0. Og nu har han altså saven her i tredje. Men man ved jo, at når det står 2-0 i sæt mellem Isak og Mangård, så er der ikke noget, der er afgjort. Det er vi helt enige om. Men Thomas har så, jeg vil ikke sige, at han mere eller mindre solgte den her, men det er tæt på, ikke? Men han ved jo også godt, at han er ikke blevet spillet ud af brættet. Nu problemet, jeg vil faktisk sige det store problem, det er, at Isak har udlægget den her potte, yes, hvor han skal komme tilbage. Og især Isak rammer udlægget modsætning til første sæt.
Men altså, han skal jo gå ind og sige, jamen, jeg har jo spillet udmærket, bortset fra de der små fejl der, ikke? Og så må han skære dem fra. Øj, får han ikke engang 4? Ja. Åh, det tror jeg, han gør. Nej. Jo, gør han. Nå, han fik 4. Kvart igen. Ja. Det er en dejlig kvart. Det er en rigtig dejlig kvart. Han har helt kontrol på den røde her. Kommer den frem? Jeg tror det ikke. Han kan se den anden i langbanden der. Han er godt med nu, Isak. Altså, den forsvarende mester op imod ja. Mester Rand, kan man vel sige. Har de lavet noget hemmelig træning et sted, tænker jeg? Jamen, det tror jeg, han har. Han kører lidt under radaren. Ej, og se nu der. Kommer han op til værbal rødt, eller hvad? Nej, det gør den ikke. Ligger det i vejen, eller hvad? Det er svært at se. Ja, den ligger lidt tricky. Han styrer nok bare noget bleg til tværbal. Han spiller bleg til tværbal, ja. Og trækker rød. Så skal han bare lade være med at trække rød, ligesom han gjorde i første spot. Eller anden spot. Han er, det der, nej, hans eksekvering, altså hans eksekveringsstød, ja. Det er ja. Altså, det er noget for sig selv. Jeg er imponeret af mange ting, Isak, men ikke hans stød. Det er helt vildt. Han kan alt det andet, og det er åbenbart godt nok. Det er godt nok til at slå alle i Danmark, så jeg tænker, ja. Det er fint. Og så kan man sige, så er det godt for os andre, han ikke... Så er Thomas i gang her foran 12 point. Så får han på den, så er han helt med. Den stejler. Problemet er, at det stejler det bordet her. Så det gør den altså ikke. Men han kan se ham på langsiden. Og Isak skal ikke lave flere af de der fejlfix på det der. Nej, det skal han altså ikke. Hvor se der. Se der. Det er helt tilfældigt, den ikke klapper den røde der. Jamen, det er fuldstændig tilfældigt. Jamen, det er jo selvfølgelig hans spillestil. Han er hurtig nede. Ja. Og eksekverer bare hurtigt. Men jeg går der ud fra, at han har en plan for, hvordan de skal løbe, og det slet ikke havde noget med det at gøre. Jo, men altså... Altså, den skulle slet ikke i nærheden af den røde, jo. Nej. Kan han få presset den dag, eller hvad? Det kan han godt. Ja. Så er det så spørgsmålet nok? Med tempo. Og er der keglebrok? Nej, det er der er ikke. Fint, den er fin. Og er den hård nok? Ja, til at lige, ja, det ser rigtig men fint ud. Men der er skæv langball på den bæreste. Med bredt keglefelt. Og du kan endda spille den. Rigtig giftig, end det er jo en forbande på den, hvor den røde bare kører tilbage og giver rødt. Men så er vi ude i sådan noget, kl. 12 om aftenen, ølpotter. Thomas kommer... 24 kommer lidt tilbage her, og kan svede blegt lige på, og han kigger. Eller langbald. Det er blegt lige på, meget, og så går, to går, spidser, tror jeg. Han går hurtigt ned på en eller anden måde, der siger mig, at han stresser lidt. Han tror, han kan få fat i den. Og hvad med rød placering? Og hvad med hvidt? Slipper han meget godt fra det der? Ja. Der kommer en nakkelangbal, for jeg tror ikke, Isak bryder sig om den nakketværbal, der ligger der. Nu ser vi lige, om han går hurtigt ned til den her igen. Det tvivler jeg altså på. Nå, nu sigter han lige pludselig. Lidt bred, som Otten siger. Det er åbenbart skidt for ham at sigte. Jamen, det er jo gået meget godt nogle af de andre gange. Og så er det så spørgsmålet, kan han ramme sig lige på den der, så den tager striven? Er yderpinden i vejen? Det tror jeg altså ikke, den er.
Og så kan han trække noget baglæns skro i den røde. Jamen, det skal han gøre. Og sådan en tredje gangs langbald, så den bliver sort også, ikke? Ja. Den er på den perfekte side af pindene. Den kan give blejt, ikke? Ej, den er helt suveræn. Eller hvad? Vi kan ikke se det. Ej, han får ikke fat i det bleje. Det undrer mig lidt, at den ikke giver blej. Og så havde den jo også ligget endnu mere sort, jo. Så har han ikke fået den der at kigge på, som han har nu. Hurtig eksekvering. Rammer den altså godt på det røde. Og så laver han noget bumsebold. Og den der, der ligger den, som næsten den, som Michael havde tidligere, hvor han spiller sådan piqué-agtigt til blejt og sort. Ja, og det så styrer den op langs Thomas, bordet, eller ude i... ja, det er et spørgsmål om Thomas, han også er ude i den. Det er han, jeg tror bare, ja, han skal ikke, han skal ikke lige så højt op i. Han behøver ikke at komme i Randers Amtsavis eller noget som helst. Skal bare undgå, at den går i hul hernede, og det kan den næsten ikke, vel? Hvad med en røde der? Hvad med en røde? Det er svært at se. Den er jo lidt... den skulle have været... Den må godt længere have været banden, 15 cm længere ind mod hjørnhul, ikke? Men Thomas fører 34-28. Og en giftig en her til Isak, ikke? Han triller han den bare til 4, tror du? Og her i boksen, der er vi jo glade for at gøre os umage for at få potterne ud i femte afgørende sæt. Jeg synes, det ville være lidt ærgerligt med en 3-0 her. Ja. Han er hurtigt nede nu, og hvad sker der nu? Ja, men han får to hvide samme ende og rød den anden ende på en lidt alternativ måde, vil jeg sige. Så er det spørgsmålet, hvad man gør på den. Så Isak... Så er det spørgsmålet, vil du spille den der kvart og trække over til rødt med svært stød, eller vil du spille lige på til blejt og spektakler? Her kan vi se, den ligger faktisk fint til at kunne få kvart eller få rødt med. Han spiller højspids. Ja. Og lande rødt. Ja, det er problemet, at nu kommer den ned på den forkerte side af den anden yderlængers. Nu har vi bladet. Og så er der sølvfad til Mr. Einshøj. Der vil jeg være tilpas, hvis jeg er bagud 32-40 har det oplæg. Men Isak, den skal give forpind, den der. Med styret... Og det gør den. Prøv at se, den er tæt på at give 16. Ja, ja. Den skal give forpind. Så må vi se, om Thomas laver den sædvanlige. Jeg vil ikke sige, det er slagveksling, som du selv siger, men det bølger frem og tilbage, hvem der har styringen i potten. Spørgsmålet om Thomas, han kan nuller den der nede, uden at blive overrasket af skridt i banden. Ja. Fordi han plejer at lægge den ned på den hvide på bundbanden. Bare ned og nuller. Så... Ja, han var kommet på fjernsynet lige pludselig. Han skal ned og bare bumsen, ikke? Ja. Det må bare ikke være for hård. Nej, han plejer at være rigtig god til det tempo. Den er hård. Så kan han bare klappe den lidt. Gør den også. Ja, ja. Og det er altså hans opfindelse, den der. Det er det altså. Bumsen? Ja. Det er Thomas' opfindelse, den der. Altså, der er nogen, der har brugt den en sjældent gang, men Thomas, han bruger den rigtig, rigtig meget. Vi ser den lige lidt tættere på her. Kan han få den presset ind til blejt? Ej, det er godt lavet. Godt set. Ja. Slipper lidt dårligt fra den. Måske er der åben langbald på den bær og sådan noget nu. Ja. Men, det er også sværbald og rødt, måske. Ah. Vi snakker om en mand, der har en anden stødteknik, end vi to har. Ja, det er selvfølgelig rigtigt. Jeg står og sidder og siger art, når jeg er makker med ham. Og så laver han et eller andet trolleri. Spiller han blødt? Ja. Er der en pind? Der. Og så lige på. Perfekt blejt. Han er meget tilfreds, kan jeg se. Hvor. Og prøv at se, hvordan han lægger den røde ene hvide ned i bundbanden. Ja, ja. Og med afstand på de to hvide. Ja. Det er rigtig godt. Det kunne ikke være bedre, det der. Og hvad med en røde nu? Nej. Ja. Han skal håbe på, at den går længere ind mod pindene. Det gør den også. Der er noget pind i vejen måske, eller hvad? Det er svært at se herfra. Og kan han trille den langbal ind med rødt, eller lægger den anden hvide i vejen, for han kan lave den stor nok til striven? Han kan sagtens spille langbal og rødt. Prøv at se nu. Du mener ikke, den anden hvide ligger i vejen? Nej. Hold kæft, hvor han støder den hårdt. Det er fordi, han ikke kunne få den ind første gang, at han støder den så hårdt. Og så skal han give den en lille smule mere venstreskæv for at åbne sig, fordi de slår sig altså tilbage, ikke også? Jo. Men nu fører han altså med 6. Ja.
Og vi så arbejder os langsomt frem mod det femte sæt. Der er et stykke vej endnu. Højspids med trækrødt. Så er vi ude i de friske... Ja. Friske desinger. Ja. Han står og kigger på højspidsen, helt sikkert. Så. Extension. Så har de begge to brugt den, har de, ikke? Det tror jeg. Eller har Thomas brugt den? Jeg kan ikke huske det. Jeg tror, han nåede at støde den. Det var den der forbande, var det? Eller var det sidste? Nej, Thomas har kun taget to, en for hver de to første sæt, ikke? Kvart rundt og rødt. Nej, han spiller... Ja, hvad nu? Kaffe han? Spiller på sort. Hvad med en røde? Og hvad så? Det er meget godt tænkt, eller hvad? Ja. Jeg ved det ikke rigtigt. Jeg ved ikke, om Thomas kan se den. Jeg tror ikke, han kan se den, men han har jo nem forbande. Lad os sige, han ikke kan det. Ja. Og der er bredt kajfelt på den forbande til hverband. Hvis den bliver lidt kort, så er det blejt. Ja, ja. Så der er meget ramme. Bærer han at få pusset den, og det køber sig lige lidt tid. Han skal, det er tegn på, at han skal spille den bløde forbande. Det er derfor, han ikke vil have dårlig kontakt. Ikke? Det eneste, han er ked af nu, det er, hvis han lidt kikser den der forbande, så den røde, den kører ned i hjørnebrønden. Altså, hvis han kommer for langt ind under den, men nej, den skal ikke spilles med det tempo. Jeg ved ikke, hvad han gør, men jeg vil trille den. Men det gør han nok også, men altså, jeg så tror, kan den ikke gå ned. Meget venstre effekt nu her, så vi ser lige, hvad der hvis sker med. Hvis han triller den, så kommer den ikke til at kunne gå ned. Kan vi se den bedre herfra? Det kan vi. Det gør han ikke. Han spiller den lidt hårdere, end jeg vil have. Og venstre, ikke også? Og så ser vi lige, hvad der sker med den. Den får lidt at leve af. Ej, den røde. Det er ligesom før. Ja, men hvad nu med oplægget? Det er spændende nu. Au, ligger den lige på. Det jeg gør tror, den. Vi får en nem kvart her for Isak. Ja, en ting er, der ligger en nem kvart. Men kan den ligge rød død? Ligger den helt lige på? Så er det jo meget bedre for ham. Ej, jeg tror, han spiller den lidt fremad, for det ser ud som om, han lige skal korte så kan lidt. Så kan der ske mange ting med oplæg, ikke? Det er det, jeg mener. Nu får du lov at se, hvad jeg mener. Hvis den havde ligget helt lige på, så var den anden slud, og så har den haft 100% sikkerhed for sort oplæg. Men han er ikke uheldig med bænkebider ting. Det kunne lige så godt have ligget spids og rødt, ikke? Helt naturligt. Og hvad gør Thomas? Vil han spille noget topstød til noget rødt? Der har vi altså rødt, set Lars Olsen lavede to kassehuller på topstødene. Og, jeg ved ikke, om han kan på den hvide til venstre få den stor nok til en tredobbelt spids. Thomas Manggaard har en forkærlighed for tredobbelt spids. Jeg tror, han spiller lige på. Det gør han spiller tredobbelt spids. Skal han bare ikke klap? Ui. Han elsker tredobbelte spidser. Okay, så ved vi dem. Normalt har han bedre kontrol på den røde på sådan en. Han spiller den for at have kontrol på rød. I modsætning til, hvis du skal spille en dobbeltspids, så skal den få tynd på, til du har kontrol på den. Så er det... Den hårdeste eksekvering i teltet, jeg har set. Der var minimum en her i kommentatorboksen, der tissede i bukserne. Han støder så hurtigt, altså. Det er og jeg siger ikke med. Det var sindssygt, det der. Nu skal Thomas lave... Nu skal den styre den røde rundt til sort, ikke? Han må... Og hvad gør han nu? Spiller han i toppen? Nej, han spiller spids og rødt. Ja, ja. Og blejt. Godt lavet. Ja. I situationen er det godt lavet. Han slipper for oplægget. Men mindre han får en kvart rundt. Ja, det kan da godt være. Men Thomas er ligeglad, så længe der ikke bliver lavet 12. Ja, ja. Men bare han ikke kan få kvarten. Nu kommer der all and nothing sted her. Ja, ja. Ej, men den er totalt pisset. Han prøver at oplægge samtidig. Det tror jeg ikke, han vil. Nu skal vi se. Nu tror jeg, at Thomas spiller under hånden og rødt, for at han ikke vil have tilfældigheder. Ej, det skal han gøre. Det eneste, der kan gå galt nu, det er, at han får tynd kontakt. Tynd kontakt på den røde, ikke? Ja. Så den røde kører op i pindene. Ja. Vi ser den herfra. Den er helt perfekt styret. Helt perfekt. Vi skal lige se, om klapper rød i hul. Nej, rolig, rolig. Ja. Der er liv i potten, og Thomas har... Vi er liv. Jeg får lov at sidde i kommentatorboksen i nogle minutter endnu. Og så er det jo Thomas, der har udlæg endnu. Ja, men nu er så lige åben igen. Lige pludselig er der ikke så langt til vores femte pot, som man skulle tro. Altså de der tværballer, Isak har stødt, hvor han skal holde den røde eller trække den røde tilbage, der kører han altså. Prøv at se Isaks ansigtsudtryk nede i hjørnet.
Ja, han ligner en, der er bagud 2-1. Han sidder også og ryster på hovedet. Han vil rigtig gerne have lukket den her nu. Ja, og ved, fordi nu han kender jo altid Thomas. Han har også spillet makker med ham i mange år, ikke? Og Thomas, han er rutinen selv. Den sidder perfekt igennem. Ja. Helt ned i bundbanden. Bum. Så. Åh, kunne den i tværpe, eller hvad? Åh, oh, nej, der, men der er pumse. Det har været helt vildt, hvis den her klappe er op. Nu bliver jeg altså nødt til at sige den, jeg plejer at spille på den der. Det er faktisk en, jeg har lært af Isak. Kort i nakken. Med bundstød. Ja, med piqué. Hævekø. Ja. Ja, med piqué og fuld højre skævt. Yes. Nakke langband. Med fuld højre skævt, fordi det så ligger rød død. Ja, og du skal ikke støde den særlig hårdt. Det er også den, han kigger på. Vi ser den lige her. Han har faktisk en fin vinkel til den, ikke? Ja. Uden piqué. Altså, han behøver ikke engang piqué. Nej, det er spørgsmålet om rød, så kommer til at løbe lidt til højre. Han skal bare ikke ned i bundband, eller ned i hullet, vel? Øj, han får ikke kysset på den. Nej, men prøv at se. Hvis nu han var kommet tynd nok til at strive, så var rød løbet til højre, tror jeg. Ja. Og det er derfor, jeg bruger det piqué der, på den der. Jeg tror, han slap semihederligt fra den, i forhold til, hvad han kunne, i hvert fald. Nu skal Isak have den ind på Joe og rød ned i bundbanden. Ja. Eller hvad? Jo. Hvis han går i panik, kan han spille anden gangs med bleg. Men han skal første gangs stille og roligt. Han kan også spille tværp eller rød. Stille og roligt bliver det. Åh, oh, den er kort. Lidt for hård. For den fat. Og for hård. Helt åben langband. Det er altså... Ja. Lidt nervøs start her. Ja. Og han skal spille langband. Der ligger også spids, men han skal spille... Hvad nu? Nej. Jamen, han spiller tværp eller rødt? Jamen, det er jo det, jeg siger til dig. Han spiller nogen på en anden måde, end vi to kan finde okay. ud af. Okay. Men han er så stadigvæk lige for tyk på. Det var... Ej, det kan jeg da godt forstå, at han ikke er tilfreds, som Ben Rødden siger. Fordi hvis han skal spille den tværvalg, så skal det være, fordi han er helt sikker på at tage forpinden. Ellers præcis. Skal han tage langbanen. Præcis. Der lå en 12 stykker og ventede. Får han den der ind? Nej, så gør han ikke. Hvad med får hullet? 6 eller hvad? Han får 6. Slipper han fra den der? Nej. Altså, jeg vil jo sige, ligger der strive og trækker rød baglæns i bundbanden, og måske endda en kulmule bagefter? Jeg ved ikke, om man kan passere jo, det den kan lede godt. For strive. Det kan godt. Det kan godt. Det er spørgsmålet, om rød kommer for meget ind mod midten, til den kommer i klap. Det kan også være, han spiller en anden tredjegangs igennem for at få en rød naturligt. Nej, det gør han ikke. Han tænker blare. Bare point. Og så er det spørgsmålet. Og så kan den undgå at klap, og så skal den ikke gå i hul. Og så ja, bliver ja. Den halvmystisk. Og okay, det slipper han så ret fornuftigt fra. Ja. Den skal han ikke skabe sig for meget over. Ser vi lige her, det er et af de sværeste. På altså, bordet, det er, når den er sort på tværs af bordet. Han må næsten spille på blejt og eventuelt hul. Og et hul måske, ikke? Og hvad så? Så burde der jo ligge blejt og kvart. Og jamen, det gør der også. Den første, den går helt automatisk kvart, i spids. Bare lige på, ikke? Ja. Måske en kvart millimeter på venstre side af hvid, tænker jeg. Der vil vi vil se den første hvide, han rammer nu her. Den går rundt i en spids eller en dobbeltspids. Ja, men jeg tænker også, at han skal ramme sådan, så den bæreste går i kvarten. Jamen, så den kommer i spidsen der, ikke? Den er helt naturlig. Helt naturlig. 10 gode. Ja. Og han får rød ind omkring den der. Selvom det kun er sideband, så er det stadigvæk en irritation for Isak, når han skal... Han er hurtigt nede, Isak. Ja. Eksekverer. Bum! Ej, han får lige tømt leg. Ja. Men er god rød. Ja. For Isak her, den er... Mangård skal kunne styre den der. Der skal næsten nede, ikke? Ja, der skal ikke... Rent præcisionsmæssigt eller styringsmæssigt, der skal ikke være problemer for Mangård på den der. Det er der åbenbart. Han er ikke kan ikke lide den i hvert fald. Nej. Ui, nej, så skal det ikke op i pindene. Det er jo, jeg ved ikke, om det er panik eller hvad det er. Det er i hvert fald... Jeg det ved er ikke. Sjældent at se det der for Thomas ja. Mangård. Det er jo helt meget, galt. Meget sjældent. Han må slet... Prøv at høre. Det, som Thomas Mangård selv plejer at sige til mig, når vi marker. Vi fører med 6.
du må ikke lave noget, der overhovedet kan risikere at skæve på den der. Hvis han skal spille den med flad kørefælling, så skal han trille den stille og roligt. Og nu er der helt automatisk 8-10 stykker her til Isak. Han får godt nok kun 6 på den, men han er også ked af det lige før, han hammer køen ned i gulvet. Ja. For han vil rigtig gerne have fat i krydset, måske at lave en 10-12 gode på den her. Så er det spørgsmålet, om Mangård, han vælger at tage rødt med på den langbane? Eller nej, det skal han ikke. Langbane. Han skal sætte den strive, og så stejler den fuldstændig helt automatisk tilbage. Og så er der altså sort igennem. Ja. Fordi sådan, som vi har set langbanerne, de kører, der stejler den altså tilbage. Nu kender jeg ham bare. Og jeg kunne godt mistænke ham for at spille på ryg. Især når man ser det, han lige har spillet. Ja. Vi kigger på sagen. Nej. Det er så vigtigt, at den rammer striven på højre side. Han spiller ikke på ryg. Højre side striven, den kommer aldrig ind. Den kommer aldrig ind. Han er helt fra den nu. Fuldstændig. Han er helt fra den. Det er... Han er gået helt kold med det sidste par stød her, og nu er inviteret Isak. Han spiller meget presset. Og det, nu skal han holde den igen nu, Isak, eller hvad? Nu er det står lige på den. Nej, han triller bare til blind, eller hvad? Nej, det gør han så ikke. Han spiller bare helt auto under hånden. Ja, ja. Han spiller stille og roligt, hvor mange går han spiller. Og nu har Isak altså tæten i kampen, fører med 12. Ja. Kan man gå og trille den sværbald lige på, fordi så kommer der til at være rigtig møgoplæg til Isak. Jeg kan ikke se, om sværbalden bliver for stor, hvis han triller den lige på. Det tror jeg faktisk ikke. Jeg tror gerne, han vil spille langball og rødt, ikke også? Altså får han jo lidt point, men det... Men han kan ikke styre oplægget. Han kan ikke styre oplægget. Ja. Ej! Han får ikke fat, så skal han give tyndt der. 6 gode, det havde tværballen også givet lige på. Bortset fra, at der kunne en styre af rødkommet. Ja, man prøver lige at se, hvad der ligger her. Ja. Så er der spørgsmål, om Isak igen tør gå efter at spille blejt, eller han bare tager pindene. Og han kører bare. Ja, ja, han støder bare. Nu skal Thomas altså sætte en udligner Thomas eller sådan noget. Fokus på, at han skal sætte den forbind og rødt på den rigtige side. Den ser stor ud igennem der, der mand. Og røde er jo farlig og alt muligt. Hvad foregår der? Farlig? Den skal jo slet ikke derned. Ej, nej. Det er jo ikke noget med, den er farlig. Den er jo... Jamen, han ligesom om man taber stødet, så den går rundt i en kvart. Ja, det er helt galt. Jeg har meget sjældent set noget lignende. Nu ser det altså skidt ud for Thomas Mangård. Nu ser det rigtig skidt ud. Hans eneste lille livlin, det er, at han kommer til at lægge den der op. Eller han vælter en pind, Isak, nu. Ja, men altså, ja. Det er jo... Det er jo, jeg er meget rystet over at se det der, må jeg tilstå. Han er bare oppe og ramme den. Jeg tror, han kører efter 0. Ja. Og især, han er, jeg ved ikke, om han er tilfreds med det der, men altså, han fører med 18. Jeg tror ikke, han er helt tilfreds nu. Nej, det er han måske ikke, fordi han kunne lige så godt have sluppet bedre fra den, men altså, det er betydeligt smartere, end det Mangård lavede de sidste par steder, ikke? Nu skal han have den ind i pinden, og den røde skal altså ligge linje nu. Det er vigtigt, vigtigt, vigtigt. Den er hård. Den er meget hård. Brems. Den får lille brems. Ja. Men ikke så meget brems, så Isak ikke kan spille blejt. Han spiller den tyndt blejt nu, ikke? Jo. Og han gider ikke engang at tænke på oplæg. Han er iskold. Han skal bare have det der. Han skal ikke stå og lave de fejl, som Mangård står og laver. Så er det spørgsmålet, om Mangård spiller under håndens varebald, og med højre skævt og rød ned den ind, hernede i bundbanden hernede. Kan han også måske kan han lægge tværp eller underhånden ind i pinden, og så rødden i bundbanden, eller hvordan? Ja, men det tror jeg ikke, han er lige så glad for. Det ved jeg ikke. Vi kan ikke rigtig se det. Vi kan bedre se det her. Hvad sker der nu? Ja, det ved jeg ikke. Det kan være, det er panikstød. Det er højspids. Den sidder snor lige, mand. Snor lige. Oj! Oj! Og prøv at se linjen nu. Linjebal. Den kan ikke sidde bedre. Mesteren er tilbage. Det er helt perfekte tidspunkt. Men det ligger altså skridklæde. Ja. Det er skridklæde. Det skulle have løbet lidt længere, faktisk. Det er altså nemt for Isak at skride. Ja, ja. Det skulle have løbet lidt længere. Men i situationen rigtig godt sted. Man blev grebet af stemningen, som Morten havde sagt. Ja, det er klart. Det er klart. Så er det spørgsmål om Mangård spiller blejt og sort på den. Kaffer den nu sort og rød ned igen, ikke også? Jo. Det er rigtig diagonalt sort, ikke? Den skal være helt sort. Den må bare ikke i midterhullet, vel? Ah, okay. Men det er da stadigvæk skidt, det der. Vi ser lige på den.
Ja. Jo, men jeg er da overrasket over, at han ikke... Det ved jeg ikke. Jeg tænker bare, at han kommer meget tyk på. Jeg ville spille den efter midterhullet. Nu går han bare efter 0-4 her, Isak. Den er lidt hård. Han går efter at slukke. Det er fuldstændig vanvittigt. Hvorfor stod han så hårdt, så den hvide kommer ned i den anden ende? Jamen, det er helt vanvittigt. Nå. Jeg synes, det er helt forkert. Jeg tror, han tænker, at Thomas har svært ved at lave det 12, uanset hvad. Men jeg, under alle omstændigheder, så havde jeg aldrig støttet den så hårdt. Ligger der en trillehøjspids? Nej, det tror jeg altså ikke, der gør. Jo. Og det gør der måske. En trillehøjspids. Den ligger i fairwayen, som man siger på golfsprog. Ja, det kan godt være. Men det er mere stansen. Den skal bare fuldstændig lige på. Med havde den hvide ligget nede ved hullet, så går han altså slaske den afsted. Men Thomas, han er ikke lige så glad for højspidser, som jeg, men han bliver nødt til at spille den der. Der ligger siger også han, at han lige har lavet 12 på en højspids. Hallo, der ligger en tværball. En skridtværball. Ja, har han extension første. Eller hvad? Ja, det har han. Hold da op. Jamen, prøv at høre. Hvad med noget ultratyndt skridtværball op igennem til jamen, noget han får sort? Ikke, han får ikke lagt den sort, fordi nej, den hvide ligger for kort. Han kan ikke få blank, nej. Nej. Han bliver nødt til at trille den højspids lige på. Det er en kæmpe jamen, jeg tror, den desværre ligger... Den ligger helt lige på? Ja. Men kan man lide det? Kan man ikke bedre lide, når det er skæv? Tænker, spiller han den hårdt, eller hvad? Ej, nu spiller han forband eller langband. Nej, han spiller højspids hårdt, altså, fordi han mener, han skal lidt på højre side af den hvide. Tror du, han bare går efter at slå på den? Nej, han spiller langband. Den er lidt bred. Hvorfor for spiller han ikke højspidsen? Fordi han tænker oplæg. Jamen, det havde højspidsen givet automatisk. Altså, tempoet er altså godt. Ja. Den ro skal han have. I forhold til det, altså, jeg synes jo bare, det er, jeg skal jo... Ja. Du har trillet højspidsen? Jeg tænker lige på. 8 gode. Men han kommer to nærmere målet, og ja, Isak har sig ikke en åben lukker her, og Isak kommer ikke til at støde den her hårdt. Det tror jeg simpelthen ikke på. Okay, så... Eller gør han? Kan han få fat i kæben dernede, eller få fat i den på noget langpand? Nej, det kan han altså ikke. Det er det, han kigger på. Er det ikke? Jo, det er det. Men er vi enige om, at den skal lidt snært på pinden? Nu har han lige spillet en hvid hver sin ende en gang. Så, nu er den der. Spiller han langpand? Forband er langpand? Blødt? Ej, den er helt kikset. Hvad med hullet? Hvis den går ned, skal er ikke noget, skal ikke eller ikke, så er vi i 5. sæt. Ej, kan du se, der ligger et åbent kvart nu? Og det gør der ikke. Jo, kan jo. Det gør der. Måske. Jo. Men det er jo altså spørgsmålet med teknikken til at styre den røde der. Der ligger også er der nogen, der kan, så er det nok ham. Altså, han skal jo køre kvart nu. 3 pinde og blej. Ja. Han kan jo også være. Han kan bedst lige at nøjes med 1 pind og blej, tror jeg. Altså midterpinden? For dem, der måske han holder, forvirret. Han holder meget af det. Lidt højere skævt og klemmer den lidt. Den er bred, mand. Nej, den er præcis, som du siger. Øj, hvor den sidder. Jeg slår lige, mand. Vi skulle have det 5. sæt. Øj, det er præcis, som du siger. Jeg siger det til dig. Han kan bedst lige at nøjes med en. Så. Hold da op. Jeg tror nok, han har en mailadresse, der hedder Figur 1 Joe Rødt. Ja, men altså, fantom højspids, han spiller til rødt og 12 gode, hvor at den desværre ikke løber langt nok til, til at være dårlig, så Isak faktisk må, har en nem sæk. Det må tage hårdt på Isaks psyke i forhold til, at de skal i gang. Ja, men han har ham jo helt nede i sækken. Og, prøv at sætte det der. Ej, nu totalt kikser han. Ja, det er det, jeg snakker om nu. Ja, men Isak føler jo selvfølgelig, at han vinder den her kamp, men Thomas er rigtig god. Det er du altså, der vil jeg sige nu. Den, der kvarer sig første gang nu, kan brænde fuldstændig sammen med potten. Om det er klart, at Isak fører 2-0, og han tænker jo semifinalen sidste år. Der var det den modsatte. Thomas fører 2-0, og nu er det altså... Se igen. Nu stejler den. Ja, men igen, det der med, at han spiller den med topstød. Og han har styr på lige nøjagtigt, hvad tempo han kan spille med, for at den ikke kommer i kambolage med hullet. Ikke? Det var lidt nemmere måske end det før. Ikke? Jamen, det er rigtigt. Men jeg bryder mig ikke lige så meget om. Nej, det gør jeg altså heller ikke. Du skal altså være rimelig lige præcis på din dit træf, ikke? Ja. Men jeg tænker nemlig også, altså både selvfølgelig Isak, han har fået nogle tæsk mentalt på grund af Manggaard kom op på 2-2. Men han har altså spillet godt, også, Isak, ikke? Det går også ud over Manggaard. Hvis han er den første, der brænder et stød, hvor han tænker, ej, godt spillet her, Isak. Nu var jeg lige kommet tilbage, og så kan man godt stå og tænke, hvis man lige er den første, der laver skæv i sådan 5. sæt, ikke? Så, ja, det er men meget, hvis kampen før, det er jo et studie i, hvordan du henter en mand ved at han producerer på de rigtige tidspunkter og får lagt ham lidt mystisk op, så han ikke kan slukke på den Isak, selvom han står i 60'erne. Jeg vil sige, i skummer, der er det svært at finde en pot, der faktisk er mere mental end Manggaard mod Isak.
Altså, det, ja, de er helt oppe og ringe begge to nu. Det er der slet ingen tvivl om. Hvad spiller han den røde? Uff! Nu er der ikke noget svans der. Oj. Tak for kaffe. Men prøv lige at se nu her. Nu han, jeg ved ikke, om han gør det med vilje, fordi han ved, den ene hvide, den er lidt mystisk. Ja, men det gør han måske lidt. Men især for, ja. Nu er der noget blegt og sort her. Han ville få to hvide i samme ende, kan man sige i hvert fald. Ikke? Eller måske ikke i samme ende, men sådan, så han ikke kan blive dækket. Blegt og sort, han stod bare frisk. Ja, han spiller bare kvarten. Hvad med han tænker, enten giver den blegt, eller også giver den kvart, tænker jeg. Det tror jeg. Men nu kommer der altså op til noget skridtværbold igen her, til noget afdækning. Ja. Og der jeg det kalder den jo skride, fordi den skrider bare mere på de her nye klæder, så der er altså nemmere at få dem ind. Nu er det bare det der at sætte tværbanden, og så rød det der i to bander ind mod midten. Yes. Det jeg blev mindre dårlig til på det sidste. Det ej, den er alt for stor, eller hvad? Nej, det er så perfekt, mand. Men for hård. Jamen, jeg vil... Jeg forstår ikke, hvorfor jeg ligger den ind. Jeg ville spille efter blegt. Ja, præcis. Præcis. Ja. Præcis. Det var men der er så meget, vi ikke forstår. Men det der... Kommer nu kommer han tilbage. Nej. Og der var noget benspidt. Kikset her, så, Isak. Så er der altså... Det, jeg ville tænke på nu, hvis jeg var tørre. Kvart? Nej, det kan jeg ikke se. Nej. Hvis han spiller den spids helt lige på og holder rød fuldstændig død, lægger den anden hvide så foran hullet, selvfølgelig så det. Vil jeg nemlig bare spille den helt lige på det gør og stopstød. Og det gør han også. Det gør han også. Prøv at se der. Ja, den kommer lidt ud på venstre side af den, ikke også? Og det betyder, at der kommer en langbald frem med den anden. Ja. Så skal han jo spille den med et tempo, hvor den ligger nede mod hullet i hvert fald, ikke? Spidsen. Ja. Men mange går uden tvivl godt til frisk. Nej, det er han. Den kommer aldrig ind, den der. Især efter den der. Fordi det var... Men okay. Oj, men hvad ligger han den hvide helt over presser i banden nu, eller hvad? Ja. Der ligger også en kvart. Kvart, ikke? Ja. Hvis han ikke kan lide tværbanden. Men 2016 og Thomas har stået. Man får fuld lir i fuldstændig, den her weekend. De her, de har en tendens til at blive ultrakort, når man spiller de her kvart her. Så ser vi lige med den her. Nå, han spiller simpelthen tværbanden. Ja, han spiller den bare med fuld styring dernede. Det var jo alternativ til at trække den, ikke? Men... Og der vil han måske nok også sige, Thomas, at det er lidt nedsving, når han tager forpinden, at han kun får en pind mere, ikke? Jo. Fordi hvis han får, vil sige, 8 gode, så er det jo rigtig godt, altså. Ligger han ned? Er der 4 på det? Så kort ud i hvert fald. Oh. God rød i hvert fald. Ja, men så med rød i banden, så skal man altså have cojones, hvis man spiller blande mirakler på den der... Jeg vil anbefale ikke at gøre det. Men det gør han. Noget styret noget nu. Hvad er nu med en røde? Jeg tror bare, han spiller på 4. Ja. Det gør han. Ja. Men slipper trods meget, trods meget, meget, meget dårligt fra den. Ja. Han kunne ikke slippe, værre fra den. Nu skal Isak have strive og helst blegt, ikke? Oj, der tager den kasseholdet! Oj. Og lige på blegt. Nej. Dobbelt heldig. Han er både heldig på hulkant, han er heldig på det blege. Han er ikke uheldig. Hold da op. Altså, vi skal have fat i en hjertelæge eller et eller andet. Hold da op. Det er helt galt. Jeg forstår slet ikke, at han støder den, så den skal så tæt på hullet, men... Altså, jeg tænker jo blegt ned fra højspidsen. Det gør Thomas så også. Fordi skal den være lidt frisk, så den kan gå i tværband, eller? Ja, ikke meget mere frisk end det. Men, Nå, det bliver den heller ikke. Se det, at den skulle have været lidt hårdere, så den kom i tværband, men altså... Ja, man vil også gerne have rød, den ikke går nogen dumme steder. Ej, og så ligger han altså en nem underhånden til Isak her til... Ja. Og så rød tilbage. Ja. Skal bare undgå at gå i brønden, den røde, ikke? Alle de der huller, der er i det bord, der skal præcis, man bare ikke? Undgå. Det er mere brønden der, men det har han styr på. Det har han styr på. Lever rød hurtigt nok? Ja. Så er det spørgsmålet. Ligger den lige på, eller skal han alligevel lidt ud på højre side, så han lige så godt kan tage rødt med? Jeg får lige nogle meddeler om, at der er åbenbart noget billedudfald eller et eller andet. Ja. Okay. Ui, var det han går efter hele... Det er faktisk lidt billigt, det der. Det var rigtig godt styret. Tomatkontrol i verdensklasse. Kan vi lige få... er der en, der kan få fat i Kent, der sidder nede for enden?
Er der en, der gider sige til Kent Eriksen, at streamingen hakker? Han sidder helt nede for enden af bordet. Peter, gider du lige sige det til ham? Kent? Tak. Spiller han blejt her og rød ned bag pinden? Den ser hård uden røde. Hold ja, op. Ja, den er alt for hård. Jamen, den er... Men kommer den så hurtigt, så langt, så han kan spille blejt, smaskebleg lige nu på til kvar. Ja, men det, der er også et hul, skal du tænke på. Så er det ikke bare smask. Ja. Thomas ville godt have haft den at løbe 20 cm mere, hvis han havde været lidt grådig. Fordi så har han kunne stået lige på med kvart på den bæreste. Jo, men den går der tilbage i en tværbold. Ja, men han skal også gøre rød. Bare den trække den rød. Ja, okay. Det er meget avanceret. Og han vælger kvart. Stejler den op? Nej. Oh, og hvad med den hvide nede i bundbanden? Den kan han ikke... Nå. Nå, han er hurtigt nede. Ja, men han spiller på sort. Om så han får... Nej, han spiller sort. Nej. Ej, nej, han rammer den ikke. Det gør han ikke. Jamen, spiller han på det blege? Ja, eller? Selvfølgelig gør han det. Det er altså en stor fejl, det her. Jeg synes, at jeg kunne se, at den aldrig kunne blive blege, men okay. Det er en stor fejl. Ja. Vi drejer sidste... lige 2 sekunder. Okay. Den er fin. Det var, vi har lidt, der er noget internet eller noget streamings udfordringer her. Det er svært at gøre noget ved. Vi gør det så godt vi kan. Vi har hørt at lyden fungerer ok, og så kan vi sige at Thomas Manggaard spillede den i et frisk tempo. Og må man sige. Jeg synes at i sådan en pot, der går han ned og rammer den bare, eller hvad? Han går simpelthen efter den nu, Isak. Ej, er den stor, eller hvad? Den er perfekt. Ja, men du skal jo også tænke på, hvis han fik dækket den af. Mm. Den anden er jo død. Så er vi enige? Det er jo fornuftigt. Især, hvis han kunne have lagt den ind på midterpinden. Han spiller helt sikkert efter blejt på den forrige der, ja. Hvor han kikser. Nu er det Thomas. Han skal lave pinden og sort, ikke? Og det... Ser vi den her. Ej, den er kort! Får han 4? Nej. Er du sindssygt, kommer den på den side af det plejer? Bordet går meget anderledes, end det gjorde i går. Og det er jo det, når der lige bliver spillet et par potter på det. Men altså, vi er enige om, at han fører med 6. Det er afgørende, at han skal lave 4-6 point og en helt sort, ikke? Vi er fuldstændig enige. Så, nøj! Den kunne godt have gået i højspids, den der. Man tog hulkanten. Det er manden, der er hurtigere end sin egen skygge. Han er hurtig, så er den... Nu skal Thomas kompensere. Han skal... Kampen er sådan lidt 50-50 igen. Han skal have den forpind, og lede landet omkring den anden ikke i tynd rytme. Og rød skal trækkes. Nå, okay, han spiller bare tværballen. Oj, den hopper den rød. Ja, jamen, det er lige meget. Det er kontrolhop. Ja, det er kontrolhop, kan vi se. Godt lavet. Ja, det var fantastisk spillet. Ja. Nu, Isak, jeg fik sådan at presse, fordi at Thomas mangler alligevel stadigvæk 12, men den ligger altså ikke godt, den her. Han kan ikke få fat i noget halkerufa. Altså, det man kan sige, det er, at Thomas får lagt den hvide lige over på den venstre halvdel af bordet, så der ikke ligger en nakkelangbald til 6 gode. Men altså, han går og kigger nu på den her. Så spørgsmålet, om han spiller den. Han er tvunget til at spille med en halkerufa. Nej, den kører med lidt højere. Den kan godt blive halvfald, den her. Det bliver interessant. Oj, den er svøbet ned. Den går tæt forbi pinden. Han får 2, og kommer der til at ligge en langbald med blank? Nej, det gør der ikke. Eller hvad? Højspids. Er du sikker på det? Isak er nede og kigge. Der ligger langbald med blank. Nu kan jeg fortælle dig, hvis ikke Thomas Manggaard vinder den pot, så bliver han meget, meget, meget ærgerlig. Fordi der skal være ikke større chancer 10. nu, vel? Der skal være minimum 10. Ej, den kommer aldrig ind. Simpelthen løgn. Nej. Nu kan vi ikke klare mere. Nu er det altså stået. Der skal hente stesolyder til boksen efter Amen, det her. Jamen altså. Stesolyder til boksen. 5. sæt, og de brænder jerndøde baller. Kæmpe, kæmpe afbrænder. Manggaard lige brændte en langball, der lå til autostriver og blejt med den stilling i 5. sæt. Isak nu. Han. Spids. Ej, men han støder så hurtigt.
Ej, han vil gerne have haft den helt ned i krogen her. Og til mange år har fået det. Altså, det er forærings... Fuldstændig. Den ene forærer der til den anden omvendt lige i øjeblikket. Det er... Det er åben slagudveksling, som du siger. Det, I lytter med til derude, det er Trokker og Gyldendals juleshow. Der er gaveshow her. Tak for kaffe, mand. Og så er det så spørgsmålet, skal Thomas, han har jo et fremragende trækstød. Han er nok bange for klappe, men jeg tænker faktisk, at han spiller måske direkte rødt på den lange. Jeg tænkte jo på at trække den hen ned i bundbanden med venstreskævet op til rødt. Jeg tror også ikke, han gør, at jeg spiller altså den tværbold, og så laver de seks gode. Og så, ja, det er også fordi, jeg kan ikke styre... Ser vi, hvad der sker, ja. Altså. Ja, det kan godt være, du har ret. Har han brugt det? Hvor mange extensions har de her? Jeg synes, der er hele tiden en extension. Ja. Nå, okay. Og de har brugt tre hver i det her sæt. Trilten rød ned i bundbanden. Spiller han forbanden? Hvad gør han? Det skal han altså ikke. Han skal ikke have rødt nu, vel? Altså, hvad gør han? Han spiller dobbelt. Jeg forstår det ikke. Hvis det kommer til at være lige på, det gør der, så koster det ham. Hold da op, nu har Isak kæmpe chance for at lave 6-8 og trække den. Så Isak kan lidt dække af. Nu er der altså... Jamen, han er alt for hårdt. Ja, ja. Det er fuld panik. Hvad foregår der? Jamen, der foregår sikkert det samme, som der foregår, hvis det var mig, der skulle spille sådan en pot. Okay. Så har der været panik på. Og okay. Jamen, det er selvfølgelig nok det. Spøgelser og ting. Jamen, det er selvfølgelig nok det. Jeg troede, der lå helt automatisk tværbald med altså, træk den rød og sort. Der, prøv at se den der, Brian. Lige der havde jeg haft stødt for længe siden. Højspids på den over til højre. Jamen, han vil gerne have den rundt i fem bander og rødt og sådan noget, ikke? Altså, nu. Ja, men så tænker jeg altså... Ej, den er for stor. Hvad med rød? Bliver den klappet ned? Jeg ved ikke, hvad der sker lige nu. Man må ikke bande her, vel? Hvad søren foregår der? Det er... vi er i hvert fald vidne til... til noget, der er helt uhørt. Ja, det er jo svært at overbevise seerne om, at det er to billardlegender, vi har... Ja, men der er jo nerve på, ikke? Og det er jo sluknerver, også selv for dem, tak ikke? Tak for kaffe. Nu mangler det kun, at Isak kan fyre 14 af på den dag. Det tror jeg ikke, han gør, men altså... En dejlig sommerfrisk langbal til fire pinde tilbage til Blejder og Jørgen. Det kan man da... Han vil gerne have fat i den, tror jeg. Men nej, han har spillet langbal. Som du selv siger, den har altså tendens til at style tilbage. Og han sidder godt i pindene. Ja, det er det bedste stød, der er blevet stødt i meget lang tid. Og hvad med noget pindehaløjse? Den svinder ikke engang ud. Øj, det er godt lavet. Jeg troede, pinden ville dreje den ud, så der kom langbald frem til mange år. Det gjorde den. Den rammer rigtig godt igennem pindene første gang. Og nu er det. Nu er det altså bare. Nu er der fuld lir. Han skal bevare roen fuldstændig nu, fordi 8 er mange point. Hvad gør han nu? Ja, jeg havde spillet den i højspil. Ja, det havde jeg også til enhver tid. Det har Thomas også at gøre. Jeg synes ikke, det der det er bevare. Men det er svært at få pinden på den, ikke? Og nu ligger helt åben ud til Isak. Og nu ligger den godt til Isak. Hold da op en lir, vi får her på den sidste pot. Så kommer gå i armen nu. Jamen, det er mere om det vi... Det er det, der spørgsmålet. Jeg er mere spændt på, om han skal spille med en lille smule venstreskridt for åben. Jeg er mere nervøs, end når jeg selv spiller. Oj, hvad med røde? Nej! Hold da kæft, mand. Fuld eksekver. Han hakker den bare ind. Vi når ikke at trykke på noget som helst. Det er helt vanvittigt. Jo, vi ser den lige her igen. Det er helt vanvittigt. Prøv lige at se, hvordan han rammer tyk rødt. Lige så godt gå op i pindene. Okay, han har taget den rigtige pind med den hvide. Han var snu nok. Så der var ingen far. Noget af en afslutning her på sidste. Det er vanvittigt. I kampen mellem Isak og Thomas Mangård. Det var bølget frem og tilbage, og ja. Jamen, jeg ved ikke, hvad jeg skal sige. Til sidst var det ren nervepot. Jamen, prøv at tænke på i morgen. Der skal vi have Peter F. mod Isak. Det bliver... det bliver ikke for børn. Ah, men det er jo sindssygt, det der. Ja. Puha.